Kør. Og så får vi filmet det her. Og det her, det er en rigtig, rigtig gammel kirke. Wow. Lige nu står vi på Duomo i Milano. På taget af Duomo lige nu. Hvor man kan se ud over det. Vi har lige været helt deroppe på det der tag. Nu er vi hernede. Jeg har rigtig meget højdestræk lige nu. Det suger i maven. Det skal man have. Hvor mange skal man have en dag? Tre. Minimum.